så er det også det, ja. Ingen, der vil lave noget nu om dagen. Jeg ringer til et stripperbureau, fordi de kan altid levere nogle piger med kort varsel. Ja, ja. Så jeg hyrede så to stripper, hvor jeg sagde til dem, at de skulle ikke komme og strippe. Jeg ville gerne have, hvis de kom i nogle lange kjoler, så lidt anstændige ud. Ja. Og så skulle de så servere. Det gør en stripper sjældent. Så det der med lange kjoler, den havde de ikke lige fanget. Så de kom i sådan nogle små lårkort kjoler, og så polske ud af støvler. Og så
Og så skulle de så servere, og det gik helt galt for dem. Altså, der var en af dem, hun brugte 20 minutter på at forsøge at åbne deres vin. Ja, det er flot. Vi er jo altid forstand på at have det godt, ikke? Har vi ikke det i Skandinavien? Bare godt om skidt. Ja, ja. Har I en kop? Nej. Nå, altså kunne I få lov at smage. Skål og tillykke, Flemming. Skål og tusind tak. Skål. Skål. Det er jo fantastisk. Champagne. Ja. Så godt. Det kan man da næsten ikke fejre på en bedre måde. Nej, vel? Så fint. Jeg må lige stille champagne der. Ja, det bliver du nødt til. Man skal aldrig få vækst. Vilde styrke. Med god kondition. Ja. Hvor flot. Lad billedet op om, at de har vist det rum, hvor de har hamstret mad og toiletpapir og sådan noget. Det er ikke bare skarpe. Jeg tænker på alle de mennesker, der kigger på det. Ja. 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 Ja